Hei, og velkommen til nok en podcast her på explorenorth.no. Jeg heter Jon Amtrup. Denne podcasten er en del av Norges Seilforbunds satsing på turseiling, og ikke minst 100-nautiske klubben. Så sjekk ut 100-nautiske klubben på Facebook, og meld deg gjerne inn, og bidra med historier som kan inspirere andre til å seile mer og lenger og oftere. En som seiler ganske mye er danske Sissy at Sea. Ta og sjekk henne opp på Instagram. Veldig inspirerende. Hun hadde sin første solo Nordsjøkryssing i forrige uke. Jeg var på vei nedover norskekysten. Jeg har hatt en sånn kort 5 ukers sprint, Fredrikstad, Tromsø og tilbake. Det var like før jeg traff henne, eller rakk henne på Kvitsøy, men hun stakk over til Nordsjøen før det, så da ble det et intervju over internettet. Hun ligger nå i Shetland, Lervik, en av mine favorittdestinasjoner da det gjelder seiling, og hun kom inn akkurat før Shetland Race. Gjengen kom inn. Hun har mye å bidra med. I fjor seilte hun i Østersjøen i 4 måneder. Nå er hun på vei til Færøyene som soloseiler. Hun snakker om hvordan hun gjerne vil være helt uavhengig av andre og kunne fikse alt ombord i sin Bostrom 31. Hvordan det er å seile alene på havet. Hvordan hun ikke nødvendigvis jakter på opplevelsene, men at opplevelsene mer kommer til henne, og mye mer snakker vi om i denne fine podcasten. Så lytt og lær, og ikke minst bli inspirert. Jamen, så er jeg på havnen, og solen skinner fra en skyfri himmel, og du kan se Shetlands græsklædte klipper i baggrunden. Ja, for du er i Lervik, er du ikke det? Jo, præcis. Veldig bra. Og jeg har jo fulgt deg en stund på Sissy at Sea, og da jeg oppdaget at du lå rett foran meg på vei til å krysse over til Nordsjøen, så tenkte jeg at kanskje jeg får rekke å treffe deg, men det rakk jeg ikke før du stakk over til Shetland. Men først av alt, før vi tar den Shetlands-historien din, hva er din bakgrunn innen seiling? Jeg har sett du har seilt en del i Middelhavet. Nej, det har jeg ikke. Jeg har faktisk ikke sejlet særlig længe. Jeg har sejlet 3 år, og min familie er ikke sejlere. Men jeg startede, jeg tror sådan kærligheden til havet, den kom, fordi jeg har boet i Grønland. Og der har boet og arbejdet i næsten 3 år, og havet på Grønland, det er mega vigtigt. Altså, det er det, du lever af, det er din transportvej, og samtidig så er det jo kæmpe naturkræfter og mega farligt, ikke? Så da jeg flyttede fra Grønland, så besluttede jeg mig for, at jeg ville lære at sejle. Og så har jeg sejlet 1 år som crew på forskellige både ude i Fransk Polynesien. Der det var. Og så tog jeg hjem, fordi jeg lavede sådan lidt noget bådarbejde, troede jeg selv i hvert fald. Og så da jeg havde skiftet dieselfilter 3 gange på en motor, så blev jeg enig med mig selv om, at det her, det kunne jeg godt finde ud af. Og så tog jeg hjem, og så købte jeg en båd. Og så fandt jeg ud af, at bådarbejde, det var rigtig meget mere end at skifte dieselfilter. Men så jeg har haft min egen båd, den her, som jeg sejler rundt i nu, i 2 år. Og med den har jeg sejlet Østersøen rundt. Og nu sejler jeg så op langs Norges vestkyst, og til Shetland, og videre til Færøerne. Og så sejler jeg hjem igen. Ja. Fortell oss litt om båten, og hvorfor du valgte akkurat den. Ja, men altså, man vælger jo en båd ud fra de forudsætninger, som man har. Og mine, de var meget små.
altså, så jeg havde ikke så mange penge, så det kunne ikke blive meget dyrt. Øhm, og jeg vidste også, at det var noget, jeg primært ville gøre alene, så den behøves heller ikke at være så stor. Øhm, men alle de sejlere, som jeg kendte, fordi jeg havde jo kun sejlet ude i Fransk Polynesien, de var jo på den anden side af jorden. Så, men så købte jeg den her båd af en sejlerkammerat, jeg har, som gør meget i at opkøbe både og sælge dem videre. Og jeg købte så den her gamle Bostrøm 31 Dredgen på norsk, Mhm. tror jeg. Øhm, og ja, det er en gammel båd fra 70'erne, og den er 31 fod og 2,8 meter bred. Så det er en lille smal en. Mhm. Men altså, hvis jeg selv skal sige det, så sejler den ret godt. Det Ja, gjør nok, og det er jo mange som har brukt den type båt til å seile både verden rundt og ja. kortere langdistanser. Det er jo en veldig solid og trygg båt, er det ikke det? Jo, præcis. Og den ligger godt, den ligger godt på kryds, den bjerger så fint i søen, og, og den kan tage nogle tæsk også. Altså, Hva, ja. hva har du gjort med båten da, for å få den så han blir tilpasset deg, eller så det blir litt din båt, for å si det sånn? Hvad har jeg ikke gjort? øh, jeg har skiftet batterier, jeg har installeret solceller, jeg har skiftet ny autopilot, jeg har isoleret dele af gulvet, jeg har lavet helt nyt dieselsystem, øhm, jeg har installeret en AIS, og i år har jeg skiftet hele riggen, og Mm. ja, ja, så har jeg selvfølgelig haft den på land og gør sådan Ja. almindelig bådarbejde. Mm. Ja. Forventet du at det skulle være så mye arbeid med en båt? Nej, Eller tror- det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke, og jeg tror heller ikke, at... Men jeg tror, at altså, i virkeligheden så... Man kan jo godt have en masse helte, som er mega seje til det, de gør, og dem ser man op til. Men i virkeligheden, så noget af det modigste, man kan gøre, det er jo at være begynder. Altså at ture og kaste sig ud i noget, som man ikke har forstand på. Mm. Og jeg tror, at det er meget godt, at man ikke rigtig ved, hvad det er, man går i gang med, når man går i gang. Fordi så gjorde man det jo nok ikke. Nei. Men altså, så må man jo tro på, at man ligesom får evnerne til at fikse det, som man får brug for at skulle løse, ikke? Mm. Og altså, især fordi jeg er overhovedet ikke håndværker. Altså, jeg har en mastergrad i litteratur. Det kan du altså ikke bruge til ret meget på oceanet. Altså, men altså, når man har en båd, så bliver man jo nødt til at være amatør mekaniker og amatør elektriker og VVS'er og lære at arbejde med glasfiber og hvad ved jeg. Fordi ellers så bliver det jo simpelthen for dyrt. Der er jo ikke nogen af os, der har råd til. Og for mit eget vedkommende vil jeg rigtig gerne være med til at lave det også. Altså hvis jeg nu har et problem, der er så stort, at jeg ikke kan løse det selv, så vil jeg hellere ringe til nogen, som gider at bruge en time på at hjælpe mig med at løse det her problem, end jeg vil ringe til en, som kan fikse det på 15 minutter, men så er jeg ikke med. Fordi at det er en tryghed for mig at forstå, hvordan virker det her? Hvis det går i stykker en anden gang, hvad gør jeg så? Altså, jeg har lige haft et problem med mit forstag gik jo i stykker på vej til Shetland. Det har jeg lige skiftet. Og det kunne jeg gøre helt selv sammen med en af dem ude fra et firma her i byen. Fordi jeg lige selv har gjort det, så det var jo mig, der vidste, hvordan man gjorde. Det var ikke ham. Han kunne lave wiren, men han vidste ikke, hvordan man skiftede staget. Så på den måde, så tror jeg, at man kan jo som sejler godt komme i nogle situationer, hvor det ikke er så nemt at få hjælp.
Eller hvor den eneste hjælp, du kan få, er virtuel. Så du skal ligesom selv sidde og rode med din motor, og så er der måske en, der siger, Mm. prøv lige at følge den der slange hen til, eller hvad ved jeg, et eller andet, ikke? Så det er vigtigt for mig, at jeg kan fikse meget af det selv. Ja. Eller i hvert fald gradvist få evnerne til at gøre det. Mm. Så. Ja, for jeg har gått gjennom de postene dine, og en av de mange jeg ble imponert over, var da du gikk i gang med å bygge nytt drivstofftilførselssystem på motoren. Ja. Det er ikke det er ikke så mange jeg kjenner som hadde gjort det på egen hånd. Nej, jeg har heller ikke gjort det på egen hånd. Jeg har jo fået det forklaret af en ældre havhærdet sejler, jeg heldigvis har i mit netværk, ikke? Og det er faktisk også ham, der har bygget tanken til mig. Okay. Og så da jeg sad oppe i Limfjorden på det tidspunkt, og havde haft de her problemer med en motor, der sætter ud lige foran en bro, det er ikke så fedt, vel? Altså, så jeg var sådan, jeg skal have løst det her. Og så ringer jeg så til mit netværk og siger, hvad gør jeg? Og så får jeg det forklaret. Jeg tager tilbage til min hjemhavn, og vi laver så den her tank sammen. Og jeg ser, hvordan hans system fungerer. Vi laver en tegning. Og så er han sådan, jeg tror, at du har forstået det nu. Ja. Mm. Og så tager jeg så det med tilbage på min egen båd, og så installerer jeg det så bare. Ikke? Så følger jeg bare den tegning, vi har fået. Men det er jo sådan det der med at lære af nogen, som ved mere. Og det er jo det, som jeg i virkeligheden synes er meget godt ved sejlerverdenen, er jo, at man kan lære så meget af folk, der har bygget årtiers erfaring op, og som egentlig bare gerne vil have lov at give deres viden videre. Man skal så også lære at ligesom gro et bullshit-filter. Det fandt jeg i hvert fald ud af, og det er jo ikke fordi, at folks råd ikke er gode. Man skal bare finde ud af, om den man lytter til nu, altså i udgangspunktet skal du jo lytte til alle mennesker, men det er ikke sikkert, at du skal gøre, hvad de siger. Men altså, du skal finde ud af, om den her sejler, jeg taler med nu, har han nogensinde været på langtur, eller har han bare ligget inde i Kattegat? Det næste, du skal finde ud af, det er, den her sejler, du lytter til nu, sejler han den samme type båd som dig? Altså, jeg har snakket med en brasilianer på et tidspunkt, som meget alvorligt mente, at man ikke kunne krydse Atlanten uden en watermaker. Og så var jeg sådan lidt, det kan man altså godt, det kender jeg rimelig mange, der har gjort. Men det kan godt være, at du ikke har lyst. Og det er også helt i orden. Så folk, der kommer og siger til mig, at du skal have en watermaker, så sådan lidt, hvordan vil du have, at jeg skulle få plads til en generator på den her lille bitte båd? Det kan jeg ikke lade sig gøre, og jeg kan slet ikke have dieselkapacitet til det. Så det er det, som man ligesom skal finde ud af. Den, som du lytter til nu, har de samme vilkår. Og det sidste, det er økonomi. Altså, fordi hvis man har penge nok, så er der rigtig meget, der kan lade sig gøre. Så. Fordi med den indstillingen der, jeg forudsætter næsten at den indstillingen, det er ikke bare til båt, det virker jo mere som en indstilling til livet, hvordan du helst vil være selvhjulpen, eller ved at forstå. Ja, det tror jeg er rigtig nok i forhold til livet. Jeg bor jo også på min båd. Altså selv når jeg er hjemme, så båden er mit hjem. Jeg tror på mange punkter, så er det den der tanke om det simple liv. Men alle, der har en båd, ved også bare, at en båd ikke er særlig simpel. Altså, så det er jo rigtigt på den ene side, og på den anden side, så er det ikke. Fordi der er altid noget, der er i stykker på din båd. Det er aldrig noget, der virker på det hele på én gang. Og hvis der er det, så er det helt 100, at der er noget, der går i stykker lige om lidt. Altså, fordi det er bare så hårdt et miljø, det her. Og man skal, hvis ikke man kan lide problemløsningen, så er bådliv ikke et godt liv for dig. Så skal du vælge noget andet.
Og især når man, altså der er jo fordele og ulemper ved at have en så gammel båd, som jeg har. Altså en gammel båd kræver konstant vedligeholdelse. Men til gengæld, så kan jeg gå på grund med min båd, uden at min båd synker. Ja. Og det er jeg rimelig glad for. Men den indstillingen til livet og til båt, er det da også naturligt, at du da ble soloseiler? For det er jo det du... Ja, jeg er jo Eller om det primært er en soloseiler, er vel et definitionsspørgsmål, det er ikke nødvendigvis det, men du seiler jo mye solo. Ja, og jeg tror også, jeg vil definere mig selv som solosejler. Jeg har, altså inden jeg blev sejler, har jeg jo rejst i hele verden, som på alle mulige andre måder, vandret og cyklet, og jeg er egentlig meget fascineret af det her med at bevæge sig med sin krop som primær ressource. Når man sejler solo, så bliver det bare så ekstremt tydeligt, at der er ikke andre end dig og vinden, der får den her båd til at rykke sig, sikkert. Og det er også, så det er en af grundene til at sejle solo. Jeg har rejst solo førhen også, og nu kan man sige, Jon, du forsvandt nu. Jeg ved ikke, om du er der. Er du der? Ja, jeg er der. Ja, det var bare billedet. Men du er der. Okay. Ja. Og jeg tror, jeg havde brug for den der bekræftelse af, at jeg kunne sejle. Altså også fordi jeg var så ny i sejlads. Da jeg tog på min første langtur, havde jeg jo kun sejlet 2 år. Da jeg sejlede afsted ude i Østersøen, havde jeg havde besøgt 4 forskellige havne uden for min hjemhavn. Altså ingenting. Jeg var totalt grøn. Og jeg tror, at det havde jeg... Så jeg havde brug for at bevise over for mig selv, at jeg kunne sejle. Og det andet ved det er jo, at altså, jeg er 33 år gammel, og hvis jeg kigger på min vennekreds, så de har jo travlt med karriere og børn og koner og mænd og sådan noget. Og det er jo bare dejligt. Men det betyder også, at altså, du kan altså ikke finde så mange af dine venner, der lige har 4 måneder til at tage ud og sejle. Og som alene, hvad skal man sige, du har jo ikke ventet hele dit liv på, at der kommer en mand, der har lyst til at tage med dig ud og sejle. Så må du jo bare gøre det selv, ikke? Altså, ja, så det er sådan det. Det høres ut som en fin indstilling. Østersjøen, for mange norske og kanskje en del svenske seilere også, så er det litt sånn et sted man kanskje har vært det en gang. Og kanskje en tur opp til Stockholm eller Göta kanal ut og Stockholmsskjærgården og sånn, men det er jo så mye mer, og du fikk, var det 4 måneder du seilte rundt der i fjor? Ja, 4,5 måneder, ja, sidste efterår. Jeg sejlede op langs svenske kysten, og så krydsede jeg over til Letland og ind i Riga-bugten, og hele vejen op til Estland og Finland. Og jeg tror, at jeg ville rigtig gerne til Baltikum. Også fordi, at altså, sejlads er jo en ting, men vi er jo også en del af resten af verden, og der er en krig i Ukraine, og jeg vil gerne derover for og ligesom høre noget om, altså hvad er jeres livsvilkår, hvordan har I det? Er I bange? Eller sådan, og finde ud af, hvad er det for nogle nabolande, som vi har, som ligger lige derovre, men som jeg faktisk ikke rigtig ved noget som helst om. Og det vil jeg gerne undersøge. Og så var der faktisk en, der altså jeg har jo den her Instagram, som vi har snakket om, og den får jeg jo enormt meget ud af i forhold til, at jeg tit skriver, hvor jeg er. Og så er der faktisk nogle lokale mennesker, der tager kontakt til mig. Det er også sket for mig her i Shetland. Og det betød, at efterhånden, som jeg sejlede fra Sverige, så meget tit, når jeg kom til en ny havn, så stod der jo en mand på kajen og sagde, hej, jeg hedder Yuri, og jeg følger dig også på Instagram. Skal jeg tage din fortøjning? Eller en havnemester, der var sådan,
ej, du ligner en, der er våd og kold. Skal jeg ikke lige køre dig op til den nærmeste restaurant, så du kan få noget at spise? Øh, så på den måde, så er det jo sådan en ekstrem gæstfrihed, som man bliver mødt med. Øhm, og grunden til, at jeg så rent faktisk sejlede til Estland, det var fordi, at meget tidligt, fra jeg startede min Instagram, var der en estisk sejler, der havde skrevet til mig, hej, jeg har også en B31, og jeg har en ekstra Windway, og den må du få, hvis du kommer og henter den. Og altså, en Windway er ret dyr, Ja, så det er derfor det. så tænkte jeg, nå, det skulle da en god historie, det prøver vi. Og på det tidspunkt havde jeg ikke lige sådan indset, hvor langt der egentlig var til Estland. Så, men altså, så blev det det. Og så var det, Ja. jeg gjorde. Og jeg har også den Winway med nu. Og har forsøgt at få den monteret, men der er lige nogle beslag, der er gået i stykker, som skal fikses. Men altså, det var en mega god oplevelse. Og jeg var sammen med de der gutter en hel uge. Det var rigtig sjovt. Mm. Stilig. Øhm, Vil du anbefale Estland som et cruisingområde, eller ikke Estland, men Østersjøen og Baltikum? Ja, det vil jeg helt sikkert anbefale. Især, især Estland, Finland delen. Primært fordi, at altså Letland, der sejlads er bare ikke så udbredt. Og det er meget mere udbredt i Estland og Finland, og der er en masse øer, man kan sejle til. Og nogle smukke steder og gode traditioner. Og så tror jeg, at det, der var specielt ved den tur, var jo også, at jeg sejlede fra august til december. Så det var jo rimelig meget uden for almindelig sejlsæson. Og det betød også, at tit, når jeg kom frem, så var der ikke andre end mig, og lokalbefolkningen havde ikke set nogen længe. På vej hjem fra Stockholm lagde jeg til, det var jo så nok, det var slut november, på Øland, en lille bitte havn. Og der, altså, der var ikke nogen havnemester, jeg var bare sådan, fint nok. Så viste det sig, at havnemesteren havde set min båd fra sit køkkenvindue. Så han kom ned for at sige hej til mig, og så sagde han, at der havde ikke været nogen både her siden september. Altså, så den første sejler, han havde set siden september. Og det betyder også rigtig meget for mig, når jeg sejler rundt, og også en af grundene til at sejle i Norden, er jo, at altså folk er simpelthen glade for at se dig, når du kommer. Du er velkommen. Og det er jo nok, fordi der ikke kommer så mange. Altså hvis du sejler ned til Middelhavet, så er du jo bare sejler nummer 10.000, ikke? Og det kan sikkert også noget, men det er noget af det, som jeg sætter meget stor pris på, er kontakten til lokalbefolkningen, og ligesom forsøge at få et indblik i, hvordan lever man her. Og det har også været mega spændende ved at være på Shetland. Der var også en ældre mand, der gav mig nogle gode råd til, inden jeg sejlede fra Norge, om strømforhold, og så sagde han i øvrigt, min datter og hendes kæreste ved rigtig meget om alt det her, og de hedder det her på Instagram, skriv til dem. Og dem har jeg været mødtes med, og været en del af det her race, der også lige har været fra Bergen, som jeg ikke vidste noget om, men mødte en masse sejler der, og fik et godt indblik i, hvordan Shetland fungerer i forhold til, hvad man lever af her, og olieindustrien og sådan noget. Det har været enormt spændende. Og det er jo sådan noget, man får via sådan lokal. Ja, og de er jo veldig, veldig venlige på Shetland. De tar jo alltid godt imot seilere. Men for du startet jo fra Kvitsøy? Ja. Ja, det gjør jeg. Ja. Fortell litt om turen, og hva slags værvindu du valgte. Ja, altså turen fra Norge til Shetland er den længste distance, jeg har sejlet solo.
Og det var jo også et nyt hav. Altså Nordsøen opfører sig jo anderledes end Østersøen. Øh, ja, og plus at sidst jeg sejlede, der var det jo også vinter. Og der er jo meget stor forskel på vindstyrken om vinteren og om sommeren. Ja. Øhm, men jeg var jo nødt til at skulle finde et vejrvindue på en periode på 2 dage, hvor jeg ville have det vejr, som jeg gerne ville have. Øh, jeg valgte så at sejle ud på et tidspunkt, hvor jeg mente, at jeg skulle have sådan en 7-8 meter i sekundet vind ind sådan akten for tværs. Og det havde jeg bare overhovedet ikke. så, så vejrudsigten passede ikke sådan rigtigt, vil jeg sige. Altså, så jeg havde meget mindre vind end planlagt. Så det endte også med, at jeg sejlede for spiler. Øh, og jeg måtte sejle mange timer for motor også faktisk, for bare at komme ud fra Norges kyst for at finde vinden. Og så gik det så også godt nok derfra indtil dag nummer 2, hvor jeg bare fik sådan ekstremt meget regn. Altså stod bare nede i stikker. Men altså til gengæld var der vind. Men altså jeg fik virkelig meget vand. Så, men det var en rigtig god oplevelse, og der var ikke noget, der var ikke noget, der var farligt. Men det er klart, at når man sejler i en så lille båd som jeg, og med så lidt dieselkapacitet, altså jeg kan have 35 liter i min tank, og så har jeg udover det 2 dunke med 20 liter i hver, ikke? Og det er det. Ja. Og det betyder også, at for første gang skulle jeg tilbagelægge en distance, hvor jeg ikke ville have diesel nok, til hvis jeg skulle tilbagelægge det hele for motor. Og det er jo helt almindeligt for langturssejlere. Du kan jo ikke sejle over Atlanten for motor, vel? Altså sådan. Men for mig var det første gang, og det skal man da lige sådan... Altså man skal jo lige hele tiden have en plan B. Hvad gør jeg, hvis det her? Eller, Og det er jo det, som der er egentlig sådan... som jeg har med mig i min sådan sejlerfilosofi, at det handler om for mig hele tiden at forsøge at udvide min komfortzone, men at gøre det som en meget strategisk og bevidst proces, så man ligesom forbereder sig mentalt på, hvad er det, jeg skal i gang med nu? Hvad er nyt i forhold til det, jeg har gjort før? Hvad kan gå galt? Og hvad gør jeg, hvis det sker? Og hvis der så er noget, der går galt, og det var der jo også den her gang med mit sejl og sådan noget, så må du jo forsøge at tænke rationelt, og for alt i verden blive i situationen, blive i nuet. Det der med at blive bange, det må du gerne, men du må ikke gå i panik. Så bliver det rigtig farligt. Altså selv en situation, som egentlig i udgangspunktet ikke er farlig, kan blive farlig, hvis du går i panik. Så du bliver nødt til at blive i situationen, og når du så er i sikkerhed, så kan du afreagere. Og så er det så til gengæld også ret vigtigt, at du gør det, fordi at du opbygger en hel masse spændinger i din krop, og din krop skal ligesom have afløb for alt det, du har altså budt den af ting, der var hårdt, ikke? Og nu hvor jeg sejler nu, selvom jeg gør en masse ting, som er nyt og stort for mig, så er der også jeg nyder det jo også bare enormt meget, fordi det er sommer, og det er varmt. Og sidst jeg sejlede hjem fra Stockholm, der var det 0 grader, og det sneede. Ja. Og det var bare overlevelse på et helt andet plan. Altså, jeg var så kold, og min autopilot i Simrishamn gik min autopilot i stykker. Så jeg sejlede de sidste 200 mil hjem uden autopilot. Og så det er altså koldt at stå udenfor i 9 timer i 0 grader. Ja. Så bliver man så kulden, det gør dig skør. Ja. Gjør det. Du kan ta irrasjonelle beslutninger hvis du er kald og sliten og trøtt og ja. Ja, og du får ikke nok at spise og alt sådan noget. Så
hvordan gikk det med søvn på overfarten da? Å være alene, det krever jo litt håndtering av søvn, og særlig da det er mye vindstille da. Det er jo Ja. ekstra. Mm. Ja, men det gik som et fint. Altså, jeg sejler på den måde om natten, at hvis det er godt vejr, kan jeg godt finde på at lægge madras ud i bunden af cockpittet, så ligger jeg der. Men det var det ikke nu, så der var jeg nødt til at gå ned om læ. Men ellers så sejler jeg på den måde, jeg har et ur, der ringer hver 20. minut. Og så går jeg op og kigger og konstaterer, her er stadigvæk ikke andre end mig. Og så går jeg ned igen. Og så sætter jeg en ny alarm 20 minutter senere, så går jeg op og kigger. Så det er den måde, jeg har valgt at gøre det på, og det mener jeg er sikkert nok. Og jeg mener faktisk, at det er mere sikkert, end hvis du forsøger at være vågen. For det kan du ikke. Og så bliver du bare træt, og så er du ikke til stede alligevel. Og træffer dårlige beslutninger. Så hvile er jo altså ekstremt vigtigt, når man sejler. Ja. Absolut. Og også altså i min båd, særligt hvis det er sådan lidt hårdere vejr, så er det i hvert fald for mig en fysisk udfordring at sejle også. Altså det er fysisk hårdt. Jeg har ikke mine spilkopper, det er ikke self-tailing, så altså det kræver faktisk en del styrke, og du skal hele tiden holde balancen, og ja, så det er både mentalt og fysisk udfordrende for mig at sejle. Så. Ja, men vi har jo sejlet Shetland en del ganger, og min erfaring er at det er egentlig så kort, den distansen, for det er bare 1 eller 2 døgn da, maks som regel. Og du kommer liksom ikke inn i ordentlig rutine på å sove og hvile og sove, men hvis du seiler 3-4, kommer opp i 3-4 døgn, så blir kroppen mer tilpasset til det du egentlig driver med. Så jeg er ofte mer trøtt etter en Shetlandstur enn jeg er for eksempel etter en tur til Svalbard hvor det er lenger til sjøs. Så, men det har kanskje du til gode å oppleve ennå. Du skal vel kanskje oppleve det nå litt senere. Ja, det håber jeg da bestemt, at jeg kommer til. Altså, den her tur er ment lidt som en, hvad skal man sige, generalprøve for en anden tur senere, hvor jeg håber at kunne sejle videre til Island og til Grønland, hvis jeg er heldig, måske helt til Canada. Men det kræver jo en del tid og jo også en del erfaring. Men jeg tror, altså jeg har jo boet i Grønland, og jeg tror, at nogle af dem, der bor i Arktis, man får sådan et arktisk sygdom, så man vil altid forsøge at komme tilbage til nord. Og det ville være en meget stor drøm for mig at sejle tilbage til Grønland. Men der er jo også et helt, altså Arktisk Norge kunne også være enormt spændende. Og jeg vil faktisk også mene, at det godt kunne lade sig gøre i min båd. Det tænker jeg, det godt kan. En av de som har, nå har jeg glemt navnet på den, dessverre, men en av de som har seilt mest på Grønland, og skrevet en guide på det, han har jo gjort det i en 32-foter. Virkelig? Ja da. Spændende. Så det er ikke noe gitt at det går helt fint. Det er jo bare sjømannskap. Ja. Og se an værvindu, som er en del av sjømannskapet, så det går fint, det. Ja, og jeg tror måske, at det også kommer lidt an på, hvor henne på Grønland man vil sejle. Jeg har jo ikke nogen erfaring med at sejle i is. Og det vil måske være en god idé at få det sammen med nogle andre først. Ja.
Og det må jeg også se, om jeg kan finde ud af på en eller anden måde, for det er til Ja. at lade sig gøre. Men den Så. bedste ideen er å ikke seile is. Ja, det vil jeg også helst undgå. Men, Men og det lar seg gjøre, det òg. Men du kan jo alltid risikere å møte noe is når en først skal til Grønland. Det er jo helt klart. Men, ja, og det er jo ja. og det er jo altid, og det er jo sådan nogle erfaringer, som jeg ikke har endnu, og som jeg ikke har sat mig ordentligt ind i endnu. Altså, jeg kan ikke læse et iskort, og sådan, det er jo noget, man skal lære. Præcis ligesom, at jeg jo på den her tur for første gang har skulle forholde mig til strøm. Det har vi jo ikke i Østersøen. Nej. Vi har jo ikke en tidevand af nogen nævneværdig grad på den anden side af Skagen. Så det er jo en af de ting, som jeg ligesom forsøger at sætte mig lidt ind i nu og lære. Og man kan jo lære rigtig, rigtig meget. Man kan bare ikke lære det hele på én gang. Nej. Så. Men nå går altså turen til Færøyene? Ja. Ja. Hvor længe har du tænkt at være på Shetland? Jamen, det kommer jo lidt an på vejrudsigten. Og den ændrer sig hver dag. Men jeg sejler fra Shetland her en af de næste par dage. Ja, så du er klar til at gå? Ja, det er jeg. Ja. Og jeg skal jo være hjemme igen i Danmark 1. august. Så jeg skal jo også lige nå tilbage. Ja. Så jeg sejler til Færøerne, og så tror jeg, at jeg sejler tilbage til Shetland. Riktigt. Nu får vi se. Ja. Ja. Ja, riktigt. Hvad er målet med på Færøerne? Hvad jeg skal lave? Jamen, jeg skal bare sejle lidt rundt, og så skal jeg skal besøge en gammel studiekammerat. Altså Færøerne er jo sammen med Grønland en del af det danske storrige, eller hvad vi nu skal kalde det. Ja. Og jeg vil egentlig bare gerne se det. Og måske tage ud og vandre lidt, og se hvordan det foregår. Ja, det ser jo helt pragtfuldt ud der. Ja, det er jo så smukt, og jeg ved, for en nordmand er det jo måske ikke så særligt, men altså Danmark er jo fladt som en pandekage. Altså, så jeg bliver jo glad bare, jeg får lov at kigge på en sten, ikke? Så er jeg sådan helt, shit, man, ej, der er klipper over det hele. Ja, altså så bliver jeg jo sådan latterligt fascineret af de der klipper, som bare rejser sig op og som et tårn og fortsætter lige direkte ned i vandet. Og det var også det, der var så fascinerende, at jeg sejlede ind i Lysefjorden i Norge. Altså, det er jo et koncept, en fjord, det er jo et koncept, som bare er helt vildt svært at forstå, når man er fra Danmark. Altså, hvor vi bare er vant til meget bløde kurver på havbunden, ikke? Og det tror jeg bare, at jeg synes er helt vildt fascinerende. Og jeg håber da også at kunne få lov til at se noget, hvad hedder sådan noget, wildlife. Jeg vil da nok faktisk gerne se en spækhugger, hvis jeg kunne slippe afsted med det. Især hvis den ville lade være med at bide mit ror. Ja, for det var jo faktisk, ja, du har fått med deg det. Det var en incidens hvor det var en orkar som prøvde seg på et ror på en britisk seiler. Ja, det har jeg godt hørt. Ja, alle har hørt det på Shetland, regner jeg med. Ja. Ja, det tror jeg ikke, der er nogen sejlere mellem Norge og hvad hedder sådan noget, Island, der ikke har hørt-agtigt. Ja, det er jo noget, man bliver nødt til at forholde sig til, og jo i hvert fald have med sig som
noget, der kan ske, ikke? På Mm. den anden side, altså du kan ikke gøre en skid ved det. Nej. Og jeg tror jo også, at det er en lille smule en del af min sådan, livsfilosofi, at det der med at gå og bekymre sig om ting, du alligevel ikke kan gøre noget ved, Ja. det er jo simpelthen spild af liv. Ja, det er spill av tid og liv. Det er helt riktig. Du vet, Og så, det er en Facebook-gruppe for orca-spotting on Shetland. ja, det har jeg lige opdaget. Det har du oppdaget, bra, bra. Kanskje du Så får noen den, tips? så det, ja, det håber jeg da. Ja. Og det er ikke sådan, at jeg vil sejle ud bevidst for at kigge efter det. Men jeg håber, at det ville da være rigtig dejligt at se på sin Mm. vej. Men jeg, i det hele taget er jeg meget sådan det der med, at jeg vil gerne opsøge gode oplevelser, men jeg vil ikke jagte dem. Nej. Altså, så jeg bliver lige så glad for de 2 sæler, jeg har set herinde i havn. Og altså, jeg er sådan helt opstemt og glad over Ja, at få lov at se dem, fordi de kom min vej, som jeg ville være, hvis jeg havde taget ud i en ribbåd for at se en helt ja, sælkoloni. ja. Altså på samme måde er det jo også i forhold til det der med, at hvordan er det, at vi kigger på ting på en måde, så det også er bæredygtigt, ikke? Altså, Mm. og turisme er jo noget af det, som man lever af her. Men når der kommer en sæl hen og siger hej til mig, så føler jeg jo lidt, at altså, den kom jo til mig, eller Ja, min ja, vej, ikke sant? eller sådan. Øhm, og det er ikke fordi, jeg har det en helt store svar på, hvordan man skal gøre sådan noget i forhold til, til vandturisme og sådan noget, men Hvis du, ja, nei, det er nok bedre, høres ut som en bedre livsfilosofi det der, å la opplevelsene komme til en selv. Men du er jo, strengt tatt så jakter du jo på opplevelser nå. Det er vel en opplevelse hele turen. ja, det er det Ja. jo helt sikkert, og man er jo også taget afsted og sådan noget. Men Mm. det er egentlig lige så meget det der med, at jeg behøver ikke at se det hele. Nei. Og, Mm. og, og hvis jeg ligesom flytter, jeg er glad for det, jeg ser på min vej. Mm. Og det, ja. Mm. Hvis du, i fjor, for jeg har jo vært veldig mye på Shetland, og nesten bare i Lervik, men i fjor så skulle vi seile fra Shetland til Norge, og da stoppet vi, gikk vi fra Lervik til et sted som heter Cullivow, som er litt Ja. nord, og det kan jeg trygt anbefale hvis du vil ha en dag hvor du ser noe annet enn Lervik, før du stikker til Færøyene, for det er jo på veien. Og der har de akkurat Jamen, lavet en helt ny marina. Den var helt ny i fjor, og kjempefin. ja. Altså, Mm. ved du hvad, jeg sejler faktisk fra Lervik, når vi er færdige med at snakke her. Så, Du gjør det, ja? Så bra. ja, så smutter jeg. øh, Nei, og jeg kjempebra. skal, og jeg sejler bare lige en lille tur, lige lidt nordpå, til en anden havn, hvor jeg skal mødes med en schweizisk sejler, Mhm. som var ham, som hjalp mig med at komme i masten, Ah. her sidst. Og det er jo, altså apropos det her med at kunne klare sig selv, ikke? Så har jeg jo også fundet ud af, at det dur jo ikke, at jeg er afhængig af, at der ligger en stor båd ved siden af mig med et elektrisk spil, der kan hive mig i masten. øh, så nu, jeg har fået en af mine venner hjemme fra Danmark, er faktisk kommet herop med hans båd, og han er tidligere klatrer, så nu har jeg lånt hans klatreudstyr, og har en måde nu, hvor jeg kan kravle i masten selv. Altså bare med reb og så og Mhm. knuder, og så klatrer du ligesom op ad et reb.
Og det er jo simpelthen enormt smart, fordi Ja, så behøver du ingenting andet end dig selv, og der skal ikke stå nogen andre på dæk og sådan noget. nej, Og det er helt sikkert noget udstyr, jeg skal have anskaffet mig til mig selv, når jeg kommer tilbage til Danmark. høres fornuftig ut. Mm. Så Hvor lang tid regner du på turen til Færøyene? Er det 2 døgn det, eller? det er 2 Lidt døgn, under? regner jeg med. Mm. Jeg håber på lidt under, Ja. men altså, better safe than sorry. Ja, veldig bra. Så ja. Men i juli-august, ja, du har jo god tid fortsatt, hvis du skal være hjemme i I august. 1. august. Ja, men Ja. ja, altså, der er jo god tid, men jeg synes jo også, at altså en af de ting, som man jo skal vide, når man sejler heroppe eller i Skandinavien generelt, det er jo ikke, det er jo ikke ligesom passatvinden. Altså, du kan jo ikke bare regne med, at vinden kommer fra en bestemt retning. Sådan fungerer det jo virkelig ikke heroppe. Så man skal jo også, man skal have tid til at blæse inden. Altså, for du kan ikke bare regne med, at vinden er i din favør, eller hvad skal man sige. Nej. Så, og jeg synes, jo, altså, der er meget af min rejse nu her, som bare handler om at sejle. Altså, hvis jeg har sejlet en hel dag, 10 timer, så har jeg haft en god dag. Altså, Ja. en dag tilbragt på havet, det vil altid være en god dag. Men jeg vil jo også gerne se de områder, jeg kommer forbi. Og allerede nu, så en tur på 2 måneder, altså, hvad skal man sige, jeg sejler det samme antal sømil nu på 2 måneder, som jeg gjorde på 4,5 måneder over i Østersøen. Ja, ikke sant. Og det betyder jo bare, altså noget af det er jo selvfølgelig på åben hav, og der er jo ikke så meget at se, så det er jo bare videre, ikke? Men allerede nu har jeg det jo sådan, jeg synes jo slet ikke, at jeg har gjort Norge retfærdighed. Altså, jeg har slet ikke set noget af Norge i Nej. virkeligheden. Det er jo meget, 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 meget lille kyststrækning af Norge, jeg har set, og jeg har været inde i en fjord, ikke? Altså sådan, så på den måde, så du kan jo tilbringe et halvt år bare med at sejle i fjord Norge, ikke? Altså sådan, så på den måde, så vil jeg, det er jo ikke antallet af sømil, der gør noget til en langtur. Det er jo lige så meget livsstilen. Livsstilen, opplevelsene. Oplevelsen, der hvor du sejler hen, så det handler jo ikke bare om at sejle langt. Altså det handler for mig også lige så meget om at se de her steder, og også fordi, at jeg synes, at noget af det, som jeg faktisk synes, er, og som jeg et budskab, jeg gerne vil give videre til andre, som sejler eller rejser generelt, at når vi sejler sådan her, det er jo bare for sjov. Det er jo en interesse. Vi er på ferie. Vi er gæster i et andet land. Det er jo ikke vores arbejde. For langt de fleste af os er det jo ikke vores arbejde. Og det betyder jo også, at jeg synes, at man skal tænke en lille smule over, at man er jo også en belastning på et miljø. Så på en eller anden måde, så vil jeg i hvert fald gerne finde et eller andet at give tilbage til de steder, som jeg besøger. Og det kan jo både være, at man rent faktisk lægger nogle penge i havnekassen, men det kan jo også være, at man bare forsøger at forstå, hvad er det for nogle mennesker, der lever her, hvad er deres livsvilkår, og så fortælle den historie videre til nogle andre. Og det er i virkeligheden det, som er vigtigt for mig, når jeg sejler nu her, og har en Instagram, og skriver rejseartikler, at min rejse skal gerne have betydning for andre end mig selv. Og det håber jeg så, den har. Ja.
Ja, det hørtes ut som en fantastisk innstilling, og ikke minst en veldig bra avslutning på denne podcasten. Så jeg tror kanskje vi skal la deg få lov til å seile videre. Ja, okay. Super. Men jeg vil, som jeg sier til nesten alle gjestene mine, jeg vil gjerne komme tilbake til deg og høre mer, for du har jo masse spennende planer foran deg, og sikkert andre temaer vi kan snakke på. Og så får jeg bare ønske deg veldig god tur til Færøyene. Jeg er veldig misunnelig, jeg har veldig lyst til å seile litt selv. Ja, Jon, hvis der byder sig en mulighed for at kunne sejle med nogen op længere nordpå, så er jeg helt klar på det. Det er godt å høre, for det kan godt hende. Så det kan vi komme tilbake til. Det er veldig bra, altså. Men da sier vi takk for nå, og så god tur. Takk. Hei, jeg heter Gunhild, og takk for at du lyttet til podcasten Explore North om seiling, mennesker og havet. Podcasten er en del av Norges Seilforbunds satsing på turseiling, der vi blant annet jobber med prosjekter som Seil ut og 100 nautiske klubben, for de som vil seile enda mer. Og det vil vi jo alle. Vert for podcasten er Jon Amtrup, seiler, havaktivist og forfatter. Han har blant annet skrevet Norskekysten, Hvordan og hvorfor seile verdens vakreste kyst, og High Latitude Sailing, Self-Sufficient Sailing Techniques for Cold Waters and Winter Seasons. Du kan bestille bøkene, høre flere podcaster og få andre tips og råd på explorenorth.no. Vi tar gjerne imot tips til gjester i podcasten og andre innspill. Ta kontakt på jon@explorenorth.no, eller følg oss på Jon Amtrup og Explore North på Facebook. Men viktigst av alt, kom deg på sjøen og heis seil!